Goddag, Claus, og velkommen til Højer. En dejlig by med masser af normale mennesker. Vi har masser af tilbud og billige huse. Kom og join os. Det er dejligt. Det er Danmark. Det er Højer. Så er det her, det sker, Per. Højer dagligbrus. Dejlige varer. Masser af tilbud. Det her alle de lokale køber ind. Tilbud? Ja. Chips? Ja. 1,5 kroner? Ja. Kan du tro det? Nej. Er det sandt? Måske. Velkommen tilbage, Tage. Vi er i Højer, den dejlige natur, som den dejlige by byder på. Har altid fredeligt, og har foregår ingen kriminalitet. Det er perfekt, hvis du er en familie med børn, eller hvis du godt bare kan lide at være stille og have det dejligt. Og der er perfekt oplagt til en lang gåtur langs stiget. Og det er dejligt. Det er her, det sker. Det er Danmark. Det er Højer. Det er dejligt. Velkommen til Højer Design Efterskole. Det her det er byens kreative del. Her er en masse dejlige og søde elever, der lærer en masse dejligt, sjovt og kreativt. Der er optaget. Og det er bare dig. Nå, men jeg skal sige tak for i dag. Og vi ses i morgen i en ny by. Ha' det godt, indtil vi ses igen. Morgen! Con los terroristas. Kan du ikke snakke?